Maria, I taber med to mål herover i Ajax. Hvorfor gør I det? Det gør vi, fordi at, jeg synes egentlig, at vi spiller langt hen ad vejen, spiller vi en fin første halvleg. Men vi ligner nogen, der ikke har lyst til at spille håndbold, når vi kommer ind til anden halvleg. Og så koster det bare 4-5 mål, og det får vi igen hen, så taber vi to mål. Hvordan er det efterfølgende at kunne konstatere eller kunne mærke, at man ikke ligner nogen, der vil spille håndbold i så vigtig en kamp? Ja, det burde heller ikke kunne lade sig gøre, når det ligesom er vores job at spille håndbold. Så det går sgu ondt, at man taber en håndboldkamp, fordi at man ikke ligner nogen, der har lyst til at spille håndbold. Det er faktisk kun det sidste kvarter, hvor det ligesom går op for os, at nu er vi nødt til at tage sammen, hvis vi skal hente det her. Ja, som sagt, når det ikke lige lykkes de første 10 minutter, vi laver tekniske fejl og brænder nogle chancer, så koster det bare. Det gør det også godt. Og det her med lige nogen, der ikke vil spille håndbold, altså kan man mærke det lige fra starten, eller er det sådan en følelse, der sætter sig i kroppen, eller hvordan er det at rende rundt med sådan en følelse? Nej, men jeg tror ikke egentlig, det er ikke en følelse af, at vi ikke vil spille håndbold. Det ser nok bare ud som om, at vi ikke vil. Ja. Fordi det går egentlig ud med en god følelse efter første halvleg, og føler, at vi er med i kampen, og føler, at vi spiller fint. Men så laver vi et par fejl, og så bliver vi måske lidt usikre lige i starten af anden halvleg, og så koster det bare. Og I brugte lang tid inde i omklædningsrummet på at snakke om hvad? Efterkamp? Ja. Det er jo det der med, at vi skal fandme lige nogen, der kan spille håndbold og virkelig kæmpe for det logo, der står på vores bryst. Altså, TTH, det er en fantastisk klub at være i, og vi vil gerne have resultater, og så skal man også vinde herovre. Jeg fornemmer, at det gør rigtig ondt, det her. Det er aldrig rart at tabe. Nej. Og så på den måde måske, altså en ting er måske at tabe med 10, men anden måde at tabe på den måde, I gør i dag. Ja, altså vi har nok lidt følelsen af, at det er vores egen skyld. Ja. Altså, at vi bare ikke, vi er ikke klar de første 10 minutter anden halvleg, og så er det lige pludselig går op for os, vi er bagved 5 og skal til at tage sammen, så er det bare lidt for sent, og så når vi ikke at hente det. Og hvordan får man renset den her følelse for skyllet ud af kroppen til næste kamp? Altså, nu lægger I jo sidst i ligaen og skal lige kæmpe lidt op igen. Altså, hvordan kommer man videre herfra? Bare klø på. Træne benhårdt til hver træning. Træne benhårdt til fysisk træning, styrketræning. Der er ikke så meget at gøre nu. Vi må ikke få ondt af os selv, fordi det hjælper sgu ingenting. Så vi skal bare hjem og arbejde sådan så hårdt, så kommer vi stærkere tilbage igen.